Folkepartiets landsmøde i 2005. Jeg håber, at vi tager hjem herfra med en holdning om at ville kæmpe. Dengang en engageret borgmesterkandidat i Viborg til kommunalvalget samme år. Så vinder vi det her kommunalvalg, og så banker vi de andre partier langt væk. På det tidspunkt havde Søren Pape Poulsen allerede siddet som byrådsmedlem i 4 år i hjembyen Bjerringbro, hvor han voksede op med en far, der var landmand, og en mor, der var hjemmehjælper. Selv arbejdede Søren Pape Poulsen på det tidspunkt som lærer på ungdomsskolen i Bjerringbro, efter at have forladt speditørfaget, som han oprindeligt blev uddannet til.